få luft. Jeg kan få luft på mig. Jeg vil dø, bror. To sekunder, jeg siger, jeg skal lige derude. Det vigtigste for mig, det er, at folk forstår min musik. Det handler meget om sandhed. Og at fortælle sandheden. Men fortæl og hør, der kan ske noget fucked up. Jeg har set sådan ske. Jeg har set dit og dat ske. Og glamourisere og være kriminel. Det vil jeg ikke. Jeg er Dipset. Jeg er en rapper fra Aarhus. Spil foran et publikum, det betyder, at man får en slags anerkendelse af, at der er faktisk nogen derude, der hører det. Det kan være, at de her mennesker, de kan relatere til de ting, som jeg rapper om. Og hvis de kan det, og de synger med på det, så føler jeg igen, at jeg har gjort noget rigtigt, ikke? For det er ikke altid, jeg føler, at jeg gør noget rigtigt. Yeah. Hvad sker der allesammen? Vi har en Aarhus legende i huset i dag. Hvad sker der? Dipset! Jo, hvad sker der? Hvad sker der, drenge? Hvad sker der? Marwan Shaddi in the house. Jamen lad til at starte med, hvornår startede du med at lave musik? Bare lige for at have det ind på det rene. Jeg var nok 13 år, 14 år. Var meget ung. Du startede tidligt? Ja, meget ung. Selve min musikrejse startede meget tidligt. Nok omkring dengang jeg var lille. Jeg hørte meget Michael Jackson. Jeg hørte meget, du ved, R&B-musik, ikke? Ikke så meget rap dengang. Men så fandt jeg ud af, at der var en, der hed Tupac. Da jeg så hørte det, så kunne jeg mere sådan spejle mig i, hvad han snakkede om, og hvad han repræsenterede, ikke? Så det var bare sådan, jeg var meget nysgerrig over måden, hvordan han lavede musik på, fordi han skriver meget dybt, og han snakker faktisk om mange ting, du ved, som jeg, som en sort mand, jeg kunne relatere til de ting, han snakkede om dengang, ikke? Og det fik mig sådan til at tænke, okay, sindssygt, hvordan gør han det der? Men der gik et stykke tid, før jeg lærte sådan, okay, det kræver faktisk, at man kender folk, der har et studie, og der kan finde ud af indspil og producer, og der har beats, og der har styr på alle de der ting, ikke? Og så fandt jeg Abu Malik dengang fra Pimperlot Crew, og så kom vi i studiet. Det var min første studiesession nogensinde. Der var meget børneri med det og sådan nogle ting. Vi har et vigtigt spørgsmål. Nu vil vi gerne vide, hvorfor du har maske på, faktisk. Fordi du er en af dem, man ikke kan se de smukke fjes. det er faktisk bare en... jeg værner rigtig meget med fredsliv. Det, jeg gerne vil have frem mere, det er sådan noget som min musik. Du vil gerne lade musikken tale for sig selv? Ja, lige præcis. Du ved, så er det bedre for folk selv at tage stilling til, hvad det er, der bliver sagt, og hvilken budskab, der er i sangen og sådan nogle ting. Jeg elsker at kunne gøre de ting, som jeg gør lige nu, ikke? Det kan jeg fandme godt for. Så jeg vil helst ikke ændre ved de ting, som jeg allerede har. Ikke? Så der er faktisk flere muligheder, når man har mask på? Det tror jeg, fordi du kan både arbejde bag ved musikken, og du kan arbejde foran musikken. Og du kan bevare den privathed. Forstår du? Så for eksempel, når jeg skal ud og købe tøj til en musikvideo, det er meget dejligt, at der er ikke nogen, der ved, at det er mig, der kommer der og køber det der tøj og går videre ikke? Igen. Ikke? Den der opmærksomhed. Ja, der er nogen, der lever for det jo. Præcis. Det er det. Men også, vi bygger lidt, du ved, sådan lidt anderledes fra man, fordi vi værdsætter ikke sådan nogle ting. Vi ved alle sammen, at på et eller andet tidspunkt, vi skal videre i livet, ikke? Det er ikke fordi, at det her liv, det er uendeligt. Kommer lige fra kælderen, går der stadig op i kælderne. Ud af jagte skaller, håber ikke, vi brænder natterne. Ung for evigt. Finder aldrig mening. Baby, vi er unge lidt. Okay, Dipset, jeg har et spørgsmål til dig. Ja. Young and Lit, det er en af mine favoritter. Ung for evigt, finder aldrig en mening. Hvad mener du med netop den der sætning? Ja, det jeg mener med det, det er, at jeg føler også, der er mange mennesker, du ved, de ved ikke, hvor de er på vej hen i livet-agtigt. Men de vil bare gerne være ung for evigt-agtigt. Så det er som om, at du ved, det kan både være ældre folk, det kan være yngre folk. Men for det meste, når jeg siger det, så snakker jeg for de mennesker, for eksempel, der har mistet en del af deres unge år til fængselssystemerne og sådan nogle ting, der bor. Det er det, jeg mener med det, forstår du? Så når jeg siger for eksempel ung for evigt og sådan nogle ting, så mener jeg sådan lidt mere, jeg har mistet nogle år, som jeg gerne vil gøre godt igen-agtigt.